Du har måske prøvet at få et søm slået skævt i at skulle have fjernet den igen. Og det kan du også snilt gøre med din øh, kløftehammer eller måske et øh, i stil med det her. Men har du nogensinde spekuleret over, hvad det er, der får det til at virke? Hvorfor er det, at jeg med en kløftehammer eller et koben kan fjerne et søm rimeligvis uden besvær? Det er lige præcis det, den her video skal handle om. Det er nemlig noget med mekanisk fordel. Og jeg for øvrigt, hej og velkommen til. I den her lille video vil jeg gerne snakke lidt om det fysik, der får sådan en kuben til at virke. Men I skal nok få et fedt lille håndværkerhack til sidst i videoen. Bare hæng på. Hvis jeg havde slået søm skævt i og ønsket at fjerne den, jamen så kunne jeg jo forsøge mig med mine bare hænder, altså trække den ud med fingrene. Det ville ikke lykkes for mig, medmindre jeg selvfølgelig var supermand, for her skal bruge rimelig mange kræfter. Så er det jo godt, at vi har vores den giver os en såkaldt mekanisk fordel, og det skal forstås på den måde, at sætter man længden af skaftet, altså målt fra det såkaldte angrebspunkt, altså længden af skaftet, i forhold til længden af indgrebsdelen, også målt i forhold til angrebspunktet, jamen så får man den såkaldte mekaniske fordel. Prøv lige at se det billede her. Skaftet på det her kubben har en længde på 35 cm, og indgrebsdelen er 7 cm. Så sætter jeg de to tal i forhold til hinanden, altså 35 divideret med 7, jamen så får jeg 5, hvilket er min mekaniske fordel i det her kubben. Forstået på den måde, at hvis jeg lægger en kraft af en given størrelse i her på håndtaget, helt ude enden selvfølgelig, jamen så får jeg 5-doblet den kraft ned på indgrebsdelen. Det er derfor, at jeg faktisk let og elegant kan trække et øh, både søm ud, hvis jeg ikke ønsker, at den skal sidde der længere. Så I kan faktisk betragte kobene som en form for forstærker. Jeg vil godt lige sige en ting igen. Jo længere ud af skaftet I tager ved, når I skal lægge en kraft i, jamen desto større bliver jeres mekaniske fordel. Kommer I længere ind, jamen så bliver afstanden til angrebspunktet jo kortere, og dermed bliver den mekaniske fordel mindre. Så når I har et ind med en vis længde skaft på, jamen så får I mest ud af den ved at trække ud i enden af skaftet. I starten af den her video, der blev I sat et handigt håndværkerhack i vente, så det kommer her. Hvis I nu forestiller jer, at I har en genstridig bold, I skal løsne med en stjerne og I bare ikke kan få den løs, jamen så kan I udnytte det her med mekanisk fordel ved at forlænge skaftet på jeres nøgle med et stykke rør. Fordi jo længere rør, jo mere kraftforstærkning får, jo mere mekanisk fordel. Så på med et stykke rør en passende længde, og så lægge nogle kræfter i, så skal I nok få den bold løs. Men husk lige, hvis skaftet bliver for langt, så bliver kraften for stor, og så ender med, at I knækker ud af bolden. Og det er jo ikke sikkert, det, er det I ønsker. Men det var i hvert fald et uh, håndværkerhack til jer. Fysikken i det her med mekanisk fordel, det har noget med kraftmoment og ligevægt at gøre. Det har jeg tidligere lavet en video om, og den synes jeg faktisk, I skulle tage og se. Jeg lægger et link til den i beskrivelsen til den her video. Godt. Tilbage er der så vist kun at sige, at I skal have super, super tak, fordi I har set den her lille video om mekanisk fordel. Kan I have det godt derude? Hej hej.